Hola a todos. I denne lille video, der skal I lære om adjektiver på spansk. Og når I har set videoen, så skal I helst kunne sige noget om, hvad et adjektiv er, hvordan adjektivet bøjes, og hvordan det placeres på spansk. Så lad os lige starte med ordklassen adjektiver. Det er dem, vi på dansk kalder tillægsord. Og man kan sige, at adjektiver, det er ord, som beskriver ting eller personer. Som regel er de her ting og personer ordklassen substantiver. For eksempel så kan vi sige om et hus, at det er pænt, eller en mand, at han er smuk. I de her to eksempler, der er adjektivet pænt, og det siger noget om hus, som er et substantiv. Og et andet adjektiv er smuk, som siger noget her om substantivet mand. Andre eksempler på adjektiver er for eksempel sort, lille, intelligent, vred, glad, sød osv. Når I ved det, så skal I også vide lidt om, hvordan det placeres, fordi det placeres anderledes på spansk, end det gør på dansk. I kan se i eksemplerne herover, at her står adjektivet foran substantivet. Et pænt hus. På spansk, der placeres adjektivet efter det ord, det beskriver. Så vi har una casa bonita. Det er altså et hus pænt. Så det står efter det ord, det beskriver. Og det bliver, en smuk mand bliver til un hombre guapo. Derudover så bøjes adjektiverne også på spansk. Og det gør de efter det substantiv, som de beskriver. Og det bøjes både i køn og tal. Så hvis vi har et substantiv i maskulinum, for eksempel hombre, så bliver adjektivet guapo, altså det får endelsen o. Hvis vi har et substantiv i femininum, så får det endelsen a, så det bliver guapa. I flertal, der får maskulinum endelsen os, så det er hombres guapos, mens femininum får endelsen as, så det bliver unas mujeres guapas. Som med alt andet, så er der også nogle undtagelser selvfølgelig, og det er, hvis vi har et adjektiv, som ikke ender på o i maskulinum, men hvis det fx ender på e, eller på en konsonant, så er det altså ens i både femininum og maskulinum. Så det hedder una mujer elegante, og det hedder un hombre elegante. Her ender adjektivet på e. Hvis det ender på en konsonant, f.eks. adjektivet normal, så er det også ens, så det er una casa normal og un libro normal. Her er altså også en lille undtagelse, og det er, at nogle adjektiver, nemlig dem, der beskriver nationalitet, selvom de ender på en konsonant, f.eks. espagnol eller danés, så får de et a tilføjet i femininum. Så un hombre español bliver til una mujer española, og un hombre danés bliver til una mujer danesa. Så regner jeg med, at I er klar til at lave en del øvelser med adjektiver, og at I ved lidt om ordklassen, hvor det placeres, hvordan det bøjes, og lidt om de få undtagelser, der er. Og hvis ikke, så må I lige se videoen igen, og eventuelt notere spørgsmål ned undervejs. Hasta luego.